Digteren jeg Hassan er med os. Du har skrevet på Facebook, at du ikke synes, at medierne, og i hvert fald et medie, har opført sig, som du synes, at vi burde opføre os. Hvad er det, du synes er kritisabelt ved tv 2 dækning af denne her mistænkte bombemand tidligere i dag? Jamen, jeg synes, det er dybt ubehøvlet og patetisk og uprofessionelt, ikke kun fra jeres side, men også fra øvrige medier, og også autoriteten, som altså er det danske politi, som simpelthen hopper på den her med det samme. Hvad er beviserne? Hvad er indikationerne? Der er ikke andet end mavefornemmelser. Det som jeg kritiserer ved, ved, ved den interviewer, som stiller spørgsmålet, jamen hvordan har du det med det postyr, du har skabt? Og man får faktisk manden den, den forurettede, til at sige, at jeg er sku ked af det postyr, jeg har skabt, og jeg er ked af, at jeg har skæg, og jeg er ked af, at, at jeg har den hudfarve. Det er jo lige før, at det er der, vi kommer ud. Det synes jeg er dybt kritisabelt. Vi taler så meget om her i Danmark, at man ikke skal associere danske jøder med, med, med de øh, overgreb, den israelske regering begår mod øh, palæstinenserne, hvilket er aldeles korrekt. Men hvordan kan det så være, at man konstant associerer den danske muslim med øh, de overgreb, som den islamiske stat i Irak begår, en stat, som i øvrigt er lige så langt væk som isla fra Islam, som øh, Israel er fra Jødedommen. Jeg synes, det er dybt hyggelig og meget beklageligt. Det viser sig jo, at det var en øh, virkelig sympatisk fyr, som egentlig bare skulle øh, til eksamen. Altså kan det passe, at man skal efterlyses øh, med billede i samtlige medier, øh, fordi man er på vej til eksamen og fordi man måske har et lille skæg? Jeg, jeg talte med Københavns politidirektør lidt tidligere her på Newsland, og, og stillede ham faktisk et spørgsmål, som, som berører det, du snakker om. Lad os lige høre, hvad, hvad han sagde. Når Københavns politi modtager oplysninger, som er troværdige og som antyder, at der kan være en alvorlig hændelse på vej, jamen, så er det jo vores pligt at reagere. Det kan se voldsomt ud, og det kan skabe en del styr, men det er jo Københavnerns sikkerhed og tryghed der er vores første prioritet, og derfor så reagerer vi. I USA der taler man meget om profiling, altså det at man mistænker bestemte mennesker fordi de ser ud på en bestemt måde eller tilhører en bestemt minoritet. Og det er et meget følsomt emne i det multietniske USA, hvor opmærksom skal vi danskere og i som politimyndighed være på risikoen for for profiling. Danskere skal ikke profile. De skal kontakte politiet, hvis de oplever noget, som er mistænkeligt og som gør dem utrygge. Så er det op til os at sortere i de henvendelser, vi får, og det gør vi også hver eneste dag. Så, ja, Hassan, er det, er det øh, medpassageren i toget, er det politiet, er det medierne, som du synes har den største, det største ansvar for denne her øh, misforståelse i dag? jamen det er jo det er jo faktisk alle parter som er involveret det opstår jo hos den paranoide togpassager. Så vidt jeg ved, er der ikke kommet andre anmeldelser. Det vil sige, at man har én anmeldelse at forholde sig til. Det vil sige, at der er ikke andre end den enkelte person, som, som har synes, at denne person opførte sig mistænksomt. Det vil sige, at det er én person, der er paranoid. Så går det videre til politiet. Politiet er lige så paranoid. Så går det videre til medierne. Som, som viser sig simpelthen at køre videre på den her måde, som man, som man bliver ved med at tale om, øh, om, om de her muslimer på. Jeg synes, det er dybt beklageligt, og jeg kan slet ikke forstå, at, at man ikke... Øh, man, man snakker om menneskejagt og, og alle de her ting. Manden var på vej til sin eksamen. Slap nu af. Må jeg, må jeg lige spørge dig æh... om noget? Nu, nu, du, er, du er forfatter. Men lad os lege et øjeblik, at du sad i den anden ende og tog telefonen hos politiet, og der er en, der ringer og siger, at der er en mand, som virker meget nervøs, han sidder og læser en bog om terror, og i hans kuffert lå der et apparat, jeg kunne ikke se, hvad det var, men det var noget elektrisk. Vil du så sige, at det er nok bare en studerende, der er på vej til eksamen, eller vil du sige, at det lyder som om, at det var noget, der kunne gå virkelig galt på landets travleste S-togstation? Lad os lige høre, hvordan du ville reagere, hvis du sad i telefonen. Prøv at lege med? Det, det, jeg vil ikke lege med på den leg, fordi jeg synes, at det er en, en virkelig dårlig leg. Øh, den øh, terrorhandling, der kunne have være fundet sted i dag, øh, er, er, er jo, er, så, man skal jo selvfølgelig tage de ting seriøst, men jeg mener bare ikke, at der er grundlag for det. Der er en kvinde, der ringer ind og siger, der sidder en mand med skæg. Jamen havde der nu siddet en mand øh, med kalot, og han har haft en kuffert, er det så tilstrækkeligt til, at politiet rykker ud? Jeg mener, at den eneste terrorhandling, der har fundet sted i dag, det er den du og resten af de danske medier har udført, og det er det, man kalder øh, psykisk terror. I har simpelthen udøvet psykisk terror mod den danske befolkning. Og I er ikke en skid bedre end de imamer og, og de folk øh, på den højorienterede øh, muslimske fløj, som skaber frygt i de muslimske unge og graver kløften imellem, øh, imellem dem. I gør fuldstændig det samme. Det er dybt hyklerisk. og det er den terrorhandling, der er blevet begået i dag. Det er psykisk terror, der er blevet begået, ikke andet.